Prismen og Hjemlandsgade er to projekter, der på en måde supplerer hinanden rigtig godt og har samme udgangspunkt. Og udgangspunktet er et område, som, på mange måder er sådan, problematisk, og på andre måder i virkeligheden har en enorm sådan, dynamik og lyst til forandring. Så med Prismen handlede det om at skabe et rum, en overdækket plads i virkeligheden for mange forskellige typer af aktiviteter for at understøtte den energi, der faktisk var i området. Selvom man kan sige, at der var også konflikter og svære ting, så var der også en enorm energi, og det, som Prismen først og fremmest er, det er en overdækket park i det her område, hvor der ikke er mange altså store fællesrum. Og det samme kan man sige med Hjemlandsgade med Borehus, et forsøg på at skabe et ly eller sted for mange forskellige aktiviteter, men også et mødested, som var en lille smule beskyttet fra, hvis man siger, gadeniveauet. Vil løfte lidt op, altså både at fejre fællesrummet, men også at skabe et sted, hvor man føler sig beskyttet. Jeg har været optaget af transparens i mange år, og især transparensen som en form for filter, som ikke eksponerer 100%, men som gør dig i stand til at være i kontakt. Altså, Toyo Ito taler om facaden som en osmotisk hud, altså noget, hvor det bedste kan trænge ind fra begge sider i virkeligheden. Og så det her filter, det her med, at facaden kan være transparent, men man kan sige, at det rene glashus er uinteressant, fordi det i højere grad eksponerer næsten som en vitrine, det der foregår indenfor. Og det vil sige, at det ikke er en tryg situation at befinde sig i. Så derfor så er det her filter imellem ude og inde. Og de seneste år har jeg været meget optaget af facaden som et sted, du kan opholde dig. Altså, ikke det, der skiller, ikke grænsen imellem ind og ude, eller grænsen imellem rum, men et faktisk sted, hvor du kan være begge steder, både ind og ude på samme tid. Et andet motiv, som vi gentager, eller som jeg cirkler omkring, det er det her med at forsøge i virkeligheden. Det er næsten sådan en praktisk ting. Hvordan giver vi det tilbage? Vi har taget noget plads. Hvordan giver vi det tilbage igen? Altså, at man kan bruge taget eller facaden eller noget andet til i virkeligheden og til at opholde sig i. Så det skal give mening at gøre det. Man skal ikke arbejde med, at man skal gå op på tagene på 5. sal fra gaden for eksempel, men de steder, hvor du faktisk har mulighed for at lave en naturlig overgang mellem tag og landskab, og hvor det giver mening, at man kommer op på taget, der arbejder vi med det. Altså rigtig, rigtig mange projekter, og det handler også om sådan en optimering, i virkeligheden sådan lidt sparsommelighed med pladsen. Hvad kan vi bruge den her plads til? Det er jo vigtigt, at vi diskuterer det på den rigtige måde. At fortætningen ikke kommer til at handle om, man siger, at vi bare bygger højere. Når vi taler fortætning, så skal vi forsøge at finde ud af, hvordan vi skaber kvalitet på meget lidt plads. Vi skal bo tættere sammen, og vi skal bo i steder, hvor vi ikke behøver at køre bil frem og tilbage og pendle, og vi kan ikke brede os ud over landskaberne på den måde, vi har gjort hidtil. Fordi vi bliver flere og flere, og fordi vi skal klare den klimakrise, vi står midt i. Så det, hvad skal man sige, den diskussion om fortætning er virkelig relevant og væsentlig. En af mine holdninger har i mange år været, at jeg synes, at diskussionen blev taget på forkerte præmisser, fordi man ikke undersøgte muligheden for kvalitet i fortætningen, men i højere grad har talt om tætheder som et udelukkende sådan større urban problem. Hvordan ser gaderummene ud? Kommer der lys nok ned? Eller
Men i virkeligheden så handler det også om den enkelte sådan bokvalitet helt ned i på den mindste kvadratmeter. Altså uderummet, det private uderum, parkerne, alt det der, altså både alt det der er fælles og alt det der er individuelt skal have en langt højere kvalitet, hvis vi skal leve på mindre plads. Og med kvalitet mener jeg ikke sådan fysisk kvalitet, men jeg mener rummelig kvalitet.